Jamen, jeg har lovet at sige noget om aftrapning af den respiratoriske støtte via trakealkanyler, og nu har vi jo en måned, hvor vi har fokus på det her emne, så nu siger jeg også noget om det. Allerførst så vil jeg lige sige, hvad har vi af udstyr. Først agendaen, først lidt filosofi, vores trakealkanyler, hvordan fungerer suge over koften, LISA, mundvandsreducerende behandling, medifugter versus taleventil og afkostning. En ny arbejdsgang, vi prøver at introducere. Og så er der tid til et spørgsmål bagefter. Vi har en halv times tid til det. Vores normale fysiologi, hvor Herre han skabte os til at lave undertryk i lungehulen ved at trække diafragma ned og ved at hæve brystkassen. Så laver vi undertryk ind i lungehulen og får luften ned i lungerne. Det vi gør her på intensiv, når vi hjælper patienterne, det er at tilbyde dem overtryk, som kommer heropfra, og så bliver appliceret ned i lungerne. Det er ikke det, vi er skabt til, og lungerne de tager skade af det, så derfor skal vi gøre det så skånsomt som overhovedet muligt. Vi forsøger at gøre det så kort tid som nødvendigt, og med så lavt tryk. Så det hele tiden ved vi, at forskellen på det lave tryk og det høje tryk, det vi kalder driving pressure, det er lungeskade inducerende. Så det skal vi gøre så kort tid som muligt, og en af måderne, det er, at vi overgår til behandling med en trakealkanyle, og lader patienten selv trække vejret, enten via medifugter eller med taleventil. Så hurtigst muligt, at patienterne selv trækker vejret. Det vi har af trakealkanyler, det er vores TracoTwist Plus, som er vores standard. Der er et sug over koften, og i teorien så kan man også puste luft ind her, så der kommer luft hernede ved stussen, og man kan bruge det, vi kalder LISA. Det kommer jeg ind på senere. Vi bruger inderkanyl. Vi har haft patienter, der har været nær døde af, at der har været store, seje snotklatter i kanylen, og dengang vi brugte Fortex uden inderkanyl, så kunne sådan en trakealkanyl helt okkludere, og hvis det først var okkluderet, så var vi nødt til at seponere kanylen og genanlægge den anden, for at få det til at fungere. Nu har vi inderkanyl som standard. Og TracoTwist, twistet det står for, at det her system her, forankringen, den er meget bevægelig. Plus, det er fordi, at den har en ekstra stor bue i ekstra dybe. Det er vestjyder, de er lige nummer større end patienter i almindelighed, så derfor bruger vi plusser også. Vi har hos de ekstra store patienter mulighed for at lægge en Traco Vario, altså det vil sige med variabel flanke. Egentlig så havde vi også det system til, at vi kunne anlægge det som perkutan dilatationstrakeostomi, og det viser sig, at når patienterne er så store, som vi bruger Traco Vario, så vælger de fleste at få anlagt en kirurgisk trakeostomi, så vi bruger ikke dilatationssættene her hos os med variabel flanke. Så dem har vi ikke her, men man kan da bestille dem, hvis man mener, det er det eneste rigtige. Den lille orange her er en udløsersplit til, om man kan variere afstanden og dybden af trakealkanylen. Så dem har vi liggende. Vores glatte kanyle standard er med fenestrationer. Der er lidt huller her på den her side, som hvis vi lige kigger her, glatte kanyle, så sidder hullerne her på den her side, og så er der også et par huller her, som sidder hernede på indersiden af kurvaturen. Og det vil sige, at når patienterne de trækker vejret på den glatte kanyle, så er der passage lettere igennem det her område, hvor trakealkanylen sidder. For at udnytte fenestrationerne i den glatte kanyle, så bruger vi stadigvæk inderkanyle med perforationerne i, og det vil sige, det er den inderkanyle med blå krave. Så har man en fenestreret kanyle og bruger en hvid inderkanyle til den, så har man mistet fidusen ved at have fenestrationerne. En lille detalje. Så har vi Vivona Tight to Shaft trakealkanylerne, og vi har godt nok nogle liggende som glatte kanyler, men ellers er tanken, at det er den, hvor vi har en kof her, og når koffen er tømt med vand, så ligger den helt tæt til trakealkanylen, og det er
oftest noget, vi bruger til patienter, som varierer meget imellem at blive koffet op og afkoffet, og som vi regner med at langtidskanylebærende. Så kan det være en fidus at få den her bløde Bivona. Der er en prisforskel, men det er jo ikke det, der er det afgørende. Men det er bare for at sige, lad være med at bruge den rutinemæssigt til vores patienter. Men der, hvor vi forventer, at det er langlægger, eller som har nogle problemer med, at kanylen bliver for tæt, når vi tager koffen i kanylen, så krøller den op på vores standardkanyle, og det kan simpelthen i sig selv give modstand mod vejrtrækning, hvis patienterne skal på taleventil. Så der kan man overveje den her bløde silikonetube, Bivona Tight to Shaft. Der bruger vi også inderkanylen. Men Bivonas inderkanylen stjæler rigtig, rigtig meget plads i lumen. Så der kan altså af den grund også blive meget modstand mod ekspiration, hvis patienten for eksempel er på taleventil. Ja. Det vi kan vælge, når vi har en patient, som er koffet, og som mentalt er klar til at kunne sige noget, det er, at vi giver Lisa. Og det, der har vi et system med vi fører ind her 8-10 liter, der er en beskrivelse af det også, vi kan se deroppe. Vi fører luft ind, den slipper ud her, hvor vi normalt vælger at suge, og luften den passerer så op og forbi stemmebåndet, og så kan patienterne sige noget. Det er ikke sådan, de bliver operasanger, men nogle patienter kan have stor glæde af at bare kunne formulere nogle få ord. Især de patienter, som har svært ved at gøre det forståeligt. Og det fungerer godt til at kan sige noget. Nogle ergoterapeuter har påstået, eller fysioterapeuter for den skyld, at man kan træne vejrtrækningen og stimulationen i svælget ved at bruge Lisa. Det er altså ikke evident, og jeg tror ikke på det. Men den mentale stimulation med at kan få lov til at sige noget, den tror jeg på. Så det er det, vi kan bruge den til. Men at træne via Lisa, det skal man vist være religiøs for at kan sige noget om. Ja, den skriftlige beskrivelse af, hvordan vi bruger Lisa, og et billede, som vi har her, af det udstyr, vi vil bruge, altså bemærk lige det y-stykke her, hvor man normalt passerer luften ud her, når man sætter en finger for, så passerer luften ud hernede Vi kan ikke sende patienter på et stamafdeling, hvis de har en kofbar kanyle. Jo, det vil sige, at der er enkelte undtagelser, og det har vi skrevet i vores e-doc. Patienter, som har glioblastoma spor 15, som er helt kognitivt bevaret, og som har normal muskelkraft i deres arme og ben, han har sagt, de kan godt være på en almindelig afdeling med en kofbar kanyle. For eksempel Ørnæse Halsafdelingen, de har cancerpatienter, som får en koffet kanyle, men og som stadigvæk er kognitivt intakte. Men udgangspunktet er, at patienter med koffede kanyler, de ligger her på intensiv. Så det er absolut undtagelser, hvis ikke de ligger her på intensiv. Det vil sige, for at få patienterne videre i systemet, så skal vi gøre alt, hvad vi kan for at få på en glat kanyle. Og noget af det, som kan udfordre vores patienter, mange af de patienter, som har ligget hos os med en kofbar kanyle, der sker altså et eller andet med deres spytkirtler og deres spytproduktion, som er højere end vanlig. Så der kan vi have brug for at lave mundvandsreducerende behandling. Og der har vi ligesom sådan en 4-trins raket. Vi starter som regel med skopodermplaster. Husk, der er kontraindikationer for skopoderm. Alt det her, det er antikolonær medicin. Antikolonær medicin har det med at gøre patienterne filerøse. Så vi skal lige tænke os om, inden vi bare fyrer antikolonær medicin af på patienterne. Men skopodermplaster er det, vi har bedst erfaring med. Alternativt så giver vi noget Robinol eller Picloron, hedder stoffet, giver vi subkutan. Atropin-dråber får vi lavet. Det er godt nok, jeg tror det er øjendråber originalt, men vi bruger dem til at dryppe. Det virker også godt. Det bliver optaget systemisk, de her medicamenter, selvom vi synes, vi drypper det som lokal bedøvelse. Altså, så man kan faktisk godt se lidt takykardi, når man drypper med atropin-dråber i munden. Og i sidste ende, hos patienter, hvor vi regner med, at det er midlertidige ting, der kan vi tilbyde den botoxbehandling. Og i øjeblikket der er det mig og Thomas, der lægger botox. Det er ikke nogen store ting. Jeg gør det blindt, Thomas gør det ultralydsvejledt. Vi rammer ikke hver gang, så gentager vi behandlingen et
Parotis, som er den, vi sigter efter, det er den spytkirtel, som laver tynd mundvand. Det er oftest den, der er problemet. Hvis patienterne, trods vi har givet botoxbehandling i parotis, stadigvæk har mundvand, og det måske er det mere seje, trådtrækkende mundvand, så kan vi lægge botox også i den spytkirtel, der hedder submandibularis. Så begge steder, hvis der er meget stort problem. Vores fysiologiske neurologiske har også mulighed for at komme og lægge botox. Men det er som regel patienter, som er mere inde i et fast rutine med den. Det er for eksempel spastikere, som har mundvandsproduktioner, som savler. Der er et kosmetisk problem for dem, så de går regelmæssigt til botoxbehandling. Den botox, som vi bruger her, det er en, som virker allerede efter en dag til 2 dage. Problemet er med den, der er type A og type B. Problemet med den botox, vi bruger, det er, at patienterne ret hurtigt udvikler antistoffer imod det. Så det er sådan en midlertidig behandling, som når man gjort det et par gange, så mister man effekten af det. Den, man bruger i neurologisk ambulatorium med botox, som ikke på samme måde inducerer antistoffer, men som der går et par dage, inden det rigtig virker. Men vi er ikke så tålmodige, som det er hos neurologerne. Ret hurtigt overgår vi også til at tilbyde patienterne PEG-sonde. Alt sammen for, at vi kan sige, at nu kan patienten overgå til en glat kanyle. Patienten synker ikke, de bliver ernæret med PEG-sonder. Vi har fjernet den nasale sonde, som også er en forhindring for at synke. Nogle gange så beholder patienterne den koffede kanyle, at vi er bange for, at de aspirerer. Når patienterne har en kofbar kanyle, så kan I jo se inde i trakea, der mister vi altså funktionen af, at den mukociliære elevator, tror jeg det hedder på pænt dansk, altså bevægelsen af de ting, der bliver samlet op nede i lungerne, støv, snot, pus, andre ting, den bliver forhindret af koffen i at komme opad. Og når det så gemmes hernede, så skal vi jo suge det en gang imellem. Det gør vi også. Men det betyder altså også, at bare det at have en kofbar kanyle øger risikoen for, at patienterne får pneumonier. Koffen her, hvor der så er, hvis vi har humidifugter, gør også en hel masse andre uheldige ting. Når vi skal på toilet, så bruger vi bugpressen. Og det vil sige, at patienter med midifugter, uden mulighed for at generere et overtryk, de bliver obstiperet, fordi de kan ikke bruge bugpressen. Så det skal vi lige være opmærksom på. De kan ikke bruge det. Når vi hoster ordentligt, så er en del af det, vi gør, det er, at vi lukker stemmebåndene, laver overtryk ned i lungerne, og så åbner vi stemmebåndene, og så får vi et meget, meget højt flow af luft op forbi vores stemmebånd. Og det får vores sekret til at blive mobiliseret. Den har vi også forhindret, når vi har lagt en koffe i. Innovationen af det her område her, sensibiliteten i trakea, følsomheden, det kommer altså via nogle nerver, som er kommet ned op fra hjernen, han har sagt, og så løber de submukøst, altså under slimhinden, op mod stemmebåndene nedefra. Og det ødelægger vi altså også, når vi bruger en koffet kanyle. Så patienter, der har ligget med en koffet kanyle i længere tid, de mister altså noget sensibilitet i det her område, og dermed også følsomheden for, hvis der kommer sekret ned og få det hostet op og få mobiliseret. Så der er mange komplikationer til at have en kofbar kanyle, så derfor skal vi hurtigst muligt, i min optik, gå fra midifugteren over til at have taleventilen som vores primære aftrapningsmiddel. For det har altså nogle væsentligt bedre effekter. Vi har en bedre mulighed for os selv at mobilisere sekretet op forbi tuben, op forbi stemmebåndene og synke sekretet. Ikke at alle vores patienter gør det, og ikke at der engang imellem kan være nødvendigt at have en kofbar kanyle og midifugter på. Men hurtigst muligt, i det omfang det er muligt, at overgå til taleventil. Det er altså væsentligt mere fysiologisk normalt for patienten. Og reducerer også antallet af pneumonier. Der har været et dokument fra Clearinghousen, altså et sygeplejeorienteret instruksværktøj over fra Region Hovedstaden,
hvor at jeg har læst, at der er opgørelser, der viser, at der er færre pneumonier, når man bruger taleventil frem for midtifugter. Og det taler lidt imod det, vi tror. Nu kan jeg jo også sige, at det er noget, jeg har læst, og jeg ikke kunne genfinde det, siden jeg læste det, så nu er det også bare noget, jeg påstår. Men der er i hvert fald noget, der tyder på, at nogle pneumonier undgås ved, at man har taleventil. Så jeg håber, at vi kan bruge mere taleventil end midtifugter. Der er patienter, der har brug for midtifugter. Vi havde Henning, som jo havde en tendens til at have ventrikelretention, og som kaster op, og som ikke kan forsvare luftvejene længere på grund af hans neurologisk sygdom. Han får en kæmpe aspiration, og nu har han lige været hos os igen med en kæmpe aspiration. Jamen, så må vi sige, så er der altså brug for, at han det meste af tiden, i hvert fald efter han har fået noget at spise, har brug for at have en kostbar kanyle og midtifugter. Så nogle patienter har brug for at have midtifugter, lige meget hvad vi gør og finder på. Når vi suger herhen over koften, det er der, hvor vi suger, det er jo det område her, hvor studsen ender. Så det vil sige, det sekret, som ligger her, det får vi mobiliseret. Men der ligger altså også sekret herovre på den anden side. Nogle gange er det så sejt, så at når vi suger der, så får vi det hele med. Men lige så tit, når vi har suget herover, så ligger der stadigvæk restsekret over på den anden side af koften. Så det her med at suge over koften er ikke nogen garanti for, at vi får alt sekretet med. Og det betyder, at vi skal måske gøre noget andet. Vi skal supplere det her med at have suget over koften med en anden arbejdsgang. Og det er noget, vi arbejder med. AC, mig, arbejder på en instruks, som er kopieret fra Aarhus. Nu springer jeg måske lige lidt i det her. Ja, vi laver en 2-personers afkofning, og det taler også lidt ind i det her med, at vi er 2 personer, når patienterne overgår til at bruge taleventil. Men simpelthen, at vi har suget over koften, fordi vi har kanyler, trakealkanyler, der suger over koften. Jeg er endnu ikke nået dertil, ligesom Rigshospitalet, hvor de har fjernet sug over koften, simpelthen fordi de gad ikke at se på, hvor mange milliliter der var over koften, når vi har suget patienterne. Så der købte vi kanyler uden sug over koften, fordi så kan der i hvert fald ikke blive noteret noget om, hvor mange milliliter der er. Vi må gerne skrive, at de har suget over koften, men antal milliliter, det giver altså ikke noget mening. Det er ikke et udtryk for, hvor meget mundvand patienterne producerer. Hvis man lagde det hos mig, som har normal mundvandsproduktion, så vil der stadigvæk være noget at suge over koften, simpelthen fordi, at jeg har lagt en plastik derned. Så antal milliliter over koften, ja, man kan godt notere det bare for at notere, at nu har man suget over koften, men det er altså ikke noget, der skal forhindre os i at afkofte patienterne og give dem taleventil. Hvad så med konsistensen? Er der sådan, at det vi suger op, for der er forskel på at suge mundvand op og suge altså, jamen, så hvis det er ren mundvand, så skal vi jo i gang med den mundvandsreducerende behandling. Ja. Ikke også? Så er det den anden vej omkring. Det vi taler ind i nu, det er at være 2 personers afkofning, hvor at man har suget over koften, man har gjort en ventilationspose klar. Det kan både være den selvekspanderende pose og vores Mabelson C-system, hvor vi man følger patienterne med vejrtrækning, og så aftaler man, at nu afkoffer vi, og i forbindelse med, at vi afkoffer, så giver vi et ekstra tryk. Det giver overtryk ned i lungerne. Når vi afkoffer, så får det så mobiliseret sekretet herfra op i svælget, og enten så suger vi det fra svælget, eller patienten spytter det ud, eller synker det. Og nogle af jer kan måske huske, at vi kørte et projekt sammen med et firma fra Aalborg, hvor vi lavede track flush, og det var egentlig også det, som det system udnyttede. Det var bare et elektronisk system, hvor den opsamlede data fra respiratoren, og så var der en pumpe her, som kunne tømme kanylen, koften for luft, samtidig med, at respiratoren lavede indblæsningerne, og på den måde fik man mobiliseret sekretet automatiseret. Igen, nogle af de her ting, de var lidt for krævende ressourcemæssigt og uddannelsesmæssigt til, at det rigtig fungerede, men det her, det er noget, vi kan, og det er faktisk det, der er standard i Aarhus, og vores hjemmerespiratorbrugere, de kender det her system med 2 personers afkofning som deres standardsystem. Så det er det, vi kommer til at
på med, altså at vi er nogen, der giver et ekstra blæs, samtidig med at vi afpuffer for at få mobiliseret sekretet, når vi overgår til afpuffning hos patienten. Yes, jeg tror, det var meget af det, jeg havde tænkt mig at sige. Er der nogle spørgsmål? Ikke andet end, i forhold til det der med at være 2 personer, som er ventilationspose, hvis det er noget, vi skal gøre sammen med patienterne, så bliver det vel noget, der godt kan være 2 sygeplejersker, der gør, ikke? Altså, jeg kan sige, at den instruks, vi havde i gamle dage, det er vel 5 år siden, vi gik fra den igen, hvor der skulle være en specialuddannet sygeplejerske til stede, når vi afpuffede patienterne og gik til taleventil. Det er et tilbagevendende problem, at der er patienter, der er så uheldige, at ikke at blive ordentligt afpuffet, og så få påsat en taleventil. Og det går godt i cirka 45 sekunder, så går det ikke så godt. Så det er uheldigt, når det sker. Og det er også, punkt 1, så tror jeg, det er en bedre arbejdsgang at være 2, med det her med at give en indblæsning. Så det er den ene gevinst. Den anden gevinst er, at der er 2, der husker, at vi skal afpuffe, for vi sætter på en taleventil. Så det taler også ind i den problemstilling. Ja, men mit spørgsmål er bare om, det kan godt være 2 sygeplejersker, ikke også? Jo. Det var mere fordi, hvis det skulle være en læge til stede, så blev patienterne jo aldrig afkoffet i vagterne. Nej. Der har jo andet at gå til. Det er jo noget, man gør selv. Nu skal vi ikke gøre det her mere avanceret. Altså, det kan være lastbilchaufføren, der har taget hjemmerespiratoruddannelsen, ikke også? Han kan også gøre det. Så det kræver ikke høj uddannelse. Det er arbejdsgang, vi skal have implementeret. Og det tror jeg, alle sygeplejersker kan. Jeg er ikke engang sikker på, at man skal være specialuddannet. Men det her med at påsætte talemedicinen er altså et tilbagevendende problem. Og det er ikke kun hos os, der har haft uheld med det, men det har alle andre afdelinger også. Så det taler ind i det, at vi skal prøve at passe på vores patienter, at vi ikke minimerer risikoen for, at der bliver ulykker. Ja. Jeg synes nogle gange, vi oplever, at nogle af de kommer på talemedicin, så har de frygtelig meget modstand og strider og har svært ved at få sådan som Anders vi havde, det var virkelig slemt ved ham. Han havde så anatomiske udfordringer. Ja, han havde nogle andre problemer også, blandt andet med granulationsvæv, som gjorde mange ting besværligt inde hos Anders, og det bøvler han stadigvæk med. Og når man starter med at gå på taleventil, så er man nok nødt til også at have lægen med ind over det her med at lytte. I kan også lytte og høre, om der er strider også. At det kan være nødvendigt at få en størrelse ned i trakealkanyle. Det kan være, at den her patient skal over på en Bivona tight to shaft. Så der kan være forskellige tiltag for at optimere behandlingen. Ja, andre spørgsmål? Yes, så nu har vi filmet det her, nu lægger vi den op på vores YouTube-kanal. Der ligger mange andre gode undervisningsvideoer derinde. Nogle af dem er ikke længere helt nye, men sådan er det jo. Så kan man se historiske videoer. Men det kommer i hvert fald til at ligge inde på vores YouTube-kanal. Det er det, vi kan få til at fungere i øjeblikket. Ja. Så, tak.